Martinus hovedværk, det er jo Syv tykke bind, Livets bog. Og Livets bog bind 1, det er mest en indledning. Og Livets bog bind 2 og 3 har en fælles overskrift, det hedder Kosmisk kemi. Og der fortæller han om livets struktur og livets opbygning, og det er sådan næsten livets teknik, og det er det noget, vi skal ind på i dag. Og så er det så de sidste 40 sider af kosmisk kemi, de sidste 40 sider af livets bog bind 3, der går Martinus ind på at forklare talsystemet. Og der går han så gældende, at talsystemet er i virkeligheden et fantastisk symbol på hele hans verdensbillede. Ved at bruge talsystemet som symbol, så kan han i dette ene symbol ud fra talsystemet forklare hele sit verdensbillede. Martinus han er jo en intuitiv begavelse, og han er rigtig god til at se symbolik i mange forskellige ting. Og derfor kunne han så også se, at der var en helt speciel symbolik i talsystemet, som kunne symbolisere livsmysteriets løsning. Hvad er meningen med livet? Det er, at vi al evighed skal kunne opleve noget nyt. Faktisk er hele vores liv sådan en fraktalfilm. Vi rejser hele tiden væk fra mikrokosmos og ud i makrokosmos. Det er en evig rejse, hvor vi i al evighed kan opleve noget nyt. Og det er også det samme. Der er jo ingen tal, der er ens. Hver eneste gang, at tal bliver større, så er det anderledes end de tidligere. Og så bliver alting jo større og større. Så er det jo mange, de er altid så nervøse for, når man skal tale om talsystemet. De kan ikke nok i matematik og sådan noget. Men det sværeste ved det her med talsystemet, det er at forstå evigheden og uendeligheden. Og det, der er det sværeste ved hele talsystemet, det er altså at forstå det første 0, der står deroppe. Og det 0, det er altså meget, meget vigtigt for Martinus. For det står for Martinus som symbol på x1. Og det står faktisk som symbol på alt, hvad der eksisterer. Hvis nu der et sted i universet opstår en positiv elektrisk ladning, så vil der på samme tid også opstå en negativ elektrisk ladning. Hvis der et sted opstår en magnetisk nordpol, så vil der også opstå en sydpol. Alt, hvad der eksisterer, det er i sin sum lige med 0. Og man kan også bruge det med, nu siger man, det er hvidt lys, og nu er det blevet så moderne med at hænge krystaller i vinduerne. Jeg synes også, det er så smukt, når solen skinner, og man har sådan en krystal hængende i vinduet, så får man sådan en regnbue eller spektres farve rundt på væggene i stuen. Det er så flot, ikke? Der har man alle farver i solens lys. Men vi ser det jo som farveløst. Men når det går igennem et prisme og bliver spaltet ud, så ser vi alle de enkelte farver. Det vil faktisk sige, at det, der er farveløst, det, der er det hvide lys, det har alle farver. Så det vil sige, at hvis vi tager alle farver sammen på et sted, så ophæver kontrasterne hinanden, ikke? Så det er lidt interessant, at hvis nu man samler alle livets detaljer, hvis vi samler alle livets kontraster på et sted, hvad bliver det så ud af det? Der bliver 0 ud af det. Og derfor kan Martinus altså sige, at x1 eller 0, det er i virkeligheden alt, hvad der eksisterer. Men der skelner Martinus så imellem, hvad der er tilgængeligt for vores sanser, og hvad der ikke er tilgængeligt for vores sanser. Og det er så, vi kan ikke opleve alting på én gang. Vi må tage det i rækkefølge eller skiftevis. Så kan vi være lykkelige en periode, så kan vi være ulykkelige. Og så kan der være varmt, så kan det være koldt. Det er umuligt at opleve alting på én gang. Og det er også derfor, at nullet fremstår som ingenting for vores sanser. Men det er alting. Det er bare for vores sanser, står det som et ingenting. Det er først, når det bliver delt ud i rød, hvid, grøn, blå, eller plus 1 og plus 2, eller minus 2, så er det altså først, at det begynder at kunne opleves. Martinus siger jo så, at noget dødt kan ikke sætte en bevægelse i gang. Det er kun noget levende, som kan sætte en bevægelse i gang. Og derfor er det så, altså når jeg får et indtryk, så kan det give udtryk for det. Og det vil sige, altså, at det er jeg, som sætter bevægelsen i gang. Så når jeg får en impuls, så kan den holde energien i gang og sende energien videre. Og her kan man så sige, at nullet heroppe, det er altså jeg. Og her har vi altså ikke startet endnu. Det er jeg, der sætter en bevægelse i gang. Og vi er ikke kommet ud af stedet endnu. Men udgangspunktet for al bevægelse, det er jeget. Og udgangspunktet for enhver tælling, det er også nullet. Vi må starte med nullet. Og nu passerer vi over linjen, og nu er vi så kommet op på én enhed. Så er livet ligesom blevet sparket i gang, så er det kommet i gang, og så er bevægelsen sat i gang. Og så siger Martinus jo, at her kan vi så tælle enheder op. Vi kan tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Men al livsoplevelse, er det i virkeligheden ikke også en optælling? Altså, vi tæller jo på en måde også erfaringer sammen, ikke? Altså, alt hvad vi oplever, det bliver lagret i form af
erfaringer. Vi har altså et livskartotek, et sansekartotek. Så på den måde kan I jo godt se, at der er store ligheder imellem faktisk udviklingen, ikke sandt? Vi ophober erfaringer, vi tæller erfaringer sammen, præcis på samme måde, som man tæller her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og noget af det, der er det mest basale i det evige liv, det er jo kredsløb. Martinus har dernede talt om, at der findes nogle spiralkredsløber, der findes jo jordelivskredsløber, der findes årskredsløber, der findes dagskredsløber. Altså alt, hvad der er evig natur, det må jo altså gennemgå nogle spiralkredsløb, eller gennemgå nogle kredsløb. Og her har vi så altså etterne, og når vi så tæller op til ni, så har vi altså gjort rigtig mange erfaringer. Og så er vi faktisk kommet så langt, nu kan vi ikke gøre flere erfaringer i etternes kredsløb. Det kunne også godt sammenlignes med, at man er blevet en gammel olding på 90-100 år, og nu er der egentlig ikke rigtig mere at opleve i dette liv. Og så dør man. Og så kan man jo sige, at det er jo på en måde at blive nulstillet. Og i det øjeblik, vi er færdige med 9, så kan vi se, så står der herovre til venstre, her står så 10, der står et 1 og et 0. Men altså, vi begyndte jo optællingen med 1, og nu skal vi så til at begynde en ny optælling nede ved det her 0 i 10. Så det repræsenterer på en måde døden. Så kan man sige, at det var da ærgerligt, vi døde, for så er det jo spildt alt det, jeg har oplevet i den første kredsløb af etternes kredsløb. Nej, det er ikke spildt, fordi vi har jo det her begreb med, at der er kommet en i mente. Der er kommet en i mente, ikke? Og det vil sige, at vi har et tal herovre. Det er ligesom summen eller resultatet af alt det, jeg har oplevet, ikke? Det er ikke de enkelte detaljer, men det er ligesom, hvis nu man har øvet sig 10.000 timer ved klaveret, så har man fået et musikalsk talent. Men man kan jo ikke huske de enkelte 10.000 øvelsestimer, men man har automatisk resultatet med sig i form af et talent. Og derfor siger Martinus, at den her ene mente, det er jo faktisk et symbol på en talentkerne. Og så kan man så sige, at da der ikke var mere at opleve i etternes kredsløb, så går vi i gang med at opleve noget nyt. Og så går man så op til 11, 12, 13, så går man altså ud i livet, man udvikler sig, man gør nye erfaringer, og man oplever alt muligt, hvad det er erfaring. Man sammentæller alle erfaringer, når man udvikler sig, og på et tidspunkt, så når man op til 17, 18, 19, og så er mulighederne i tiernes kredsløb der, så er det faktisk udtømt, så er det ikke mere at opleve. Og så bliver det faktisk en ny død. Så begynder man forfra, men nullet markerer, så dør vi der. Og det er jo, synes jeg, et meget smukt eksempel på reinkarnationskredsløbet. Det evige liv er baseret på en vækst, der kan symboliseres med, at man ruller en snebold for at lave en snemand. Fordi det er ikke bare det, at det er kredsløb på stedet. For hver gang vi har rullet en snebold, så har vi jo lagt et lag til væksten. Og sådan er det evige liv. Ingen oplevelse, selv den mest grusomme, uheldige oplevelse er spildt. Ingen træning og øvelse, ingen anstrengelse, intet er spildt, fordi alt, hvad vi har oplevet, det går ind i vores evige udvikling og bliver lagt til en vækst. Og det synes jeg da også er en fantastisk tanke. Når jeg sidder ved computeren og har mistet flere timer, så siger jeg, arbejde fordi det forsvandt, så siger jeg, kan da glæde mig over de talentkerner, jeg har fået, mens jeg lavede, fordi det er ikke spildt. Og det er jo det, der gør, at Martinus kosmologi er et positivt livssyn. Der er ikke noget, der er spildt, fordi man får altid resultatet med sig. Det er så det der skema, der kommer om ved stykke 1032. Der har han lavet et skema over nullets betydning. Og allerøver så helt op i toppen, der har jeg så bare et nul. Ikke? Og et nul der, det er så at sige det samme som exit. Det der er det helt væsentlige skema, det er, der er en lodret kolonne, hvor der kun står nuller i, ikke? Denne lodrette kolonne er x1. Det er det samme som den hvide trekant på det der symbol, ikke? Så ser jeg der et felt til højre, og så skriver Martinus, et kredsløb er 0. grad. Det er jo så altså 1-9, der er 0-10'er, ikke? Derfor bliver det 0. grad, ikke? Og første grad, det er så tiernes kredsløb. Og anden grad, det er 100, og tredje grad, det er 1000. Alt det, der står til højre for denne nullinje, ikke? Det er jo alle de enkelte optællinger. Det er alle de enkelte tal. Det er alle de enkelte oplevelser, som vi har gjort i X3. Så i det skema igen, alt det, der står til højre for nulkolonnen, og der har Martinus også lavet sådan en stiplet linje dernede igennem, ikke? Som vi ligesom kan forstå. Alt det, der står til højre for den lodrette stiplet linje, det er X3.
Og alt det, der er til venstre for den lodrette stiplede linje, det er alle de tal, der er kommet i mente. Det er egentlig ikke de enkelte kredsløbsoplevelser, men det er en optælling af, hvor mange kredsløb man har gjort. Men det er ikke så meget en opgørelse af de enkelte oplevelser. Når det går i mente, så er det simpelthen bare resultatet eller essensen af oplevelsen. Så ligesom på det tidligere skema har Martinus også her vist, hvordan den treenige analyse kan gå ind i talsystemet, ikke? Altså nullerne, det er x1, og alt det, man tæller, det er x3, og alt det, man sætter i mente, altså en optælling af, hvor mange 10 og 100 er der, det er x2, det er talentkernerne i overbevidstheden. Så det synes jeg altså er meget genialt. Her skriver han så, at vi er her ved 1000, og den streg dernede, den skal altså symbolisere mikrokosmos. Alle de tal, der ligger under os, det er mikrokosmos, og det er jo netop de organer og celler og molekyler, som er opbygget af. Og den streg her skal vise, at det er makrokosmos. Der findes altså et mikrokosmos, et mellemkosmos, og der findes et makrokosmos. Og Martinus har også her tegnet en stiplet linje, som går lodret, og han har en stiplet linje her, der er vandret. Det er korsets tegn. Og det har han gjort meget ud af at analysere, og det kan man læse om i bogen Bisættelse, og han har også tegnet symbolet over korset i fjerde symbolbog. Men det, man kort kan sige om det, det er altså, at man kan undersøge materien på tværs. Det er den vandrette linje her. Og det er jo netop der, så har vi 1000 og 1001 og 1002 og 1003 og 1004. Der går vi jo igennem alle detaljerne. Der får vi oplevet de helt praktiske generelle detaljer. Og det siger Martinus, det er naturvidenskaben. Den forsker på tværs af materien. Og naturvidenskaben, den er jo altså baseret på det skabte. Åndsvidenskaben, det går ligesom på langs af materien og tager det generelle eller det principielle. Martinus har for at forklare det her med forskningen på langs af materien og forskningen på tværs af materien. Altså forskningen på tværs af materien starter nede ved elektronskyerne, og så op til os, og så fortsætter det ud til stjernetågerne, ikke sandt? Men Martinus, han er gået ud over det fysiske område og har også en dokumentation af åndelige fakta. Og han har altså lavet en åndsvidenskab, som arbejder på langs af materien. Hvis nu der er en analfabet og en, der kan læse, der står og kigger på en tekst, hvis de er normalt synede begge to, de ser præcis det samme. Men den ene, der kan læse, får en usynlig mening med, hvad den anden ikke får med. Og det er så netop det, som Martinus lægger op til sin. Han vil have den mening, der bag alle de ydre fysiske foretagelser. Martinus har tolket livets direkte tale. Han har lært os at forstå, hvordan livet taler til os, hvad livet handler om. Han forklarer, hvad meningen med livet er, formålet med livet. Og derved kommer han så ind på forskningen på langs af materien. Så det er interessant, at i det her skema om 0 kommer Martinus altså også ind på symbolet af korsets tegn. Nå, nu er min tid gået. Jeg siger tak for interessen.